Drømme er ikke bare flygtige visioner, der besøger os i søvnen. De er det fundament, hvorpå vi kan bygge den bedste version af os selv. I en verden, hvor mulighederne er uendelige, og vi nærer et indre ønske om at realisere vores fulde potentiale, begynder rejsen mod at blive dem, vi altid har ønsket at være, med drømmenes skabelse og forståelse. Forestil dig et sted, hvor du ikke er bundet af dagligdagens begrænsninger. Dette er stedet, hvor dine drømme begynder. Det er her, du først ser versionen af dig selv, der flyder med livets strøm og accept. Når vi drømmer, skaber vi billeder og narrativer, der tillader os at udforske, hvem vi ønsker at blive. Disse drømme åbner døren til en parallel verden, hvor vores inderste ønsker kan udfolde sig som klare stråler af lys, der guider os mod en lysere fremtid. Når vi accepterer vores drømme som mere end blot illusioner, tager vi det første skridt mod at føle dem som virkelighed. Drømmene tjener som kompas for vores indre ønsker og styrker vores vilje til at ændre os. De sætter os i stand til at føle de følelser og opleve de triumfer, der ligger foran os, som om de allerede er opnået. Ved at integrere disse følelser i vores daglige liv, kan vi begynde at forvandle vores drømme til mål, som vi arbejder mod med beslutsomhed. Men hvordan kan vi gøre denne overgang fra drøm til virkelighed? For at kunne leve og have et flow med livet, skal vi engagere os aktivt i vores drømme. Dette betyder at anerkende og værdsætte hver lille sandhed og hver lille vision, de tilbyder. Det handler om at tage de værdifulde indsigter fra drømmene og anvende dem på vores dagligdag. Uanset om det kræver en ændring i vores tankegang eller en konkret handling, er det betydningsfuldt at fordybe sig i drømmenes lærdom. Kernen i drømmeskabelse ligger i selvreflektion. At stille spørgsmål som, hvem vil jeg gerne være, og hvordan kan jeg opnå dette, giver os mulighed for at dykke dybt ned i vores ønsker og frygt. Ved at udforske og forstå disse aspekter af os selv, kan vi begynde at se de skridt, der kræves for at blive den bedste version af os selv. Drømmenes kraft er ikke kun at inspirere os, men også at give os værktøjerne til at handle. Når vi omfavner drømmens helhed som en katalysator for personlig og professionel vækst, begynder vi virkelig at se, føle og være den version af os selv, som vi ved er mulig. Det handler om accept, transformation og at flyde med livets uundgåelige strøm. Vores drømme er ikke kun vejvisere, de er skabelser af det, vi en dag vil blive. Så lad os omfavne drømmene, bygge på dem og se, hvor de kan føre os hen. Drømme skaber ikke kun et univers af muligheder, de hjælper os også med at blive til dem, vi ved, vi kan være.